til mål, og der er det 4-0 til... Og det, som Silva var gode til for os. I seneste en gammel by. Nu mister de den så. Får den selv løbet op i første omgang. Jens Martin Gammelby. God stikning til Christoffer Larsen. Og der rammer han så 1-0 til Lyngby. Og det var igen efter den her devise med kanter inde i banen og eminent kombinationsspil for Lyngby. Og det er så også en iskold afslutning for nordmanden, der dermed får åbnet Superliga-sæsonen med en scoring. Ja, det er utrolig godt lavet. Det er ikke en decideret omstilling, men det er alligevel. De fanger Silkeborg en lille smule ubalance her. Så går det hurtigt, ikke? Silkeborg ikke helt på plads, det er fordi nu er truppen. I'm going to go to the next one. Den er spillet godt, den der. Kæmpe mulighed. Og det er 2-0. To Brøndby Stadion, vel at mærke, de kan med stor sandsynlighed være på vej mod deres første sejr siden 2001. Christoffer Larsen, som... Nå, hun har rimelig angrebsiv i den her første halvleg her til Christoffer Larsen. Et nyt skud for ham! Kommer Arne sat i mål af Christoffer Larsen! Og så kan han juble ved derude, David Hensen. Ja, han vælger at løbe baglæns, men det går fremad. Lyngby til gengæld er fået for Hans. God omstilling. Christoffer Larsen bliver sendt afsted. Nordmanden sætter den sikkert ind. Og Lyngby øger føringen. Christoffer Larsen scorer sit første mål for de kongeblå, der har taget teten 100% i Søhøjlandet. Ja, men det er flot Lyngby-spil. Godt dommerarbejde af Peter Munk. Er lige ved at dømme frispark for Hans. Men giver fordelen til Lyngby, der reagerer hurtigere end Silkeborg. Det er og derfor den frækket. Og der er store huller i Silkeborg. Kan
sätter fart framöver. Och det gör han. Han vandrar fart till... Kim 1,99 høy her, han skal jo ryve i feltet. Her en bra keeper. Fra Larsen, prøver seg på nærmeste! Frisparker hurtig. Det Branns ansvar å drive opp tempo i denne kampen. Varmen. Og så da. Ja, da sitter han. Og da kom skåringen forholdsvis tidlig i den andre omgangen. Fakiri, Kristoffer Larsen! Åh, har du sett for et kreberhus! Åh, det en nydelig scoring! Et presset Brann trengte noe spesielt. Og det fikk det gjennom innbytte Kristoffer Larsen. En vakker, vakker goal. Fra distanse, det 20. Hjelt. Kristoffer Larsen kan spille Bård Finne, men han kan også gå selv. Og her kan han skyte, og det 3-2 til Brann! Kristoffer Larsen! Sitt andre mål for sesongen. Der det jo et hav av plass, og det ser han. Og der er det Haugen som skyter, rett på, og så er det Ørn! Åh, en knallperle! Og det bergenser nummer 2 som gjør det for Brann, Kristoffer Larsen! Ble stilt spørsmål i pausen, var det smart, kunne det være ordentlig for Brann å få? Da kan Brann komme til å se puseklipp stikker, kan få den fra... Ja, det veldig bra Kristoffer Larsen. Her kommer de faktisk 3-2. Ojo, og så velger han huseklipp. Ojo vinker bak. Oi, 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 for en Brann-goal. Og det Kristoffer Larsen som skårer i sin annen tippelige kamp på rad. Og Brann... Rollene, det ingen tvil om. Ojo til værs. Ballen datter deres Kristoffer Larsen går inn i banen. Og så drar han seg fri. Og så skårer Kristoffer Larsen! Skårer sitt første tippelige mål! Og så er det 20-åringen, lokal halt. Og jeg var her når Bård Finne dunket i 2 mot Rosenborg for noen uker siden. Her kommer det. Gia, i forhold til hvordan spillerne opptrer etter hvert. Straffe for Hønefoss i hvert fall. Og da er det 3-1 til Hønefoss. Sepp-hjemmelaget får muligheten. Kloven som...
Finner Larsen. Og Larsen får skutt, og den lurer seg inn i borteste hjørne. Ja, det en flott scoring av Kristoffer Larsen. Hans tredje mål. Ut av intet så blåses det straffespark. Kristoffer Larsen har vært sentral ved begge scoringene. Skal ha skåret sitt eget tett. Setter den i mål. Rigtig dårlig aflevering fra indskiftet stab. Hans første aktion. Jortsen. Spillet til Bøjsen, der lige tætter den videre til Kristoffer Larsen. Kristoffer Larsen kigger op. Over i bagerste rum, vi kan lumpe den tidligere ikke for os, sparker den i nettet! Nordmanden sparker selv ud for at eksekvere hjørnesparket. Det er godt, så der kommer Jesper Christiansen svævende. Som en ren supermand igennem luften, fuldstændig umarkeret. Larsen, her kommer fire. Og styring. Ja, Larsen. Så stopper Ek opp. Her kan han utfordre. Se motsatt. Det gjør han også. Ny mulighet. Kristoffer Larsen, og der finner han Huseklepp, som dobler målkontoen for... På etterskudd her, Chausevic. Amin Askar har all mulig plass og kan sende Tromsø mot Adeccoligaen, og det gjør Amin Askar. 3-1 for Brann. 15 minutter igjen å spille. Har skåret tre ganger. Og Tromsø står med halvannet bein. Soli i helene. Har han med seg Kristoffer Larsen. Bra innlegg, det er den kvelde! Har du sett? Det er jo praktfull fotball! Det er fremste nøkkelordet. Legg merke til Nordkvelde hvordan han venter litt. Og så holder han løpet sitt akkurat før innlegget blir slått. Kristoffer Larsen og Høynefoss gjør det. 5 minutter pause. Der sitter han for Høynefoss! Og det
en som hentet inn. Kristoffer Larsen. Jo, forsøger at komme i et overlap. Ja, brug. Så måske en omstilling. Stor forsvarsfejl her. Pass. De har svært ved at få sat spillet sammen. Silkeborg her i de første 10-11 minutter. Arne Svang vinder duellen. Jeppe Kjær sætter efter den bold der. Kristoffer Larsen sætter Gammelby af. Og så direkte ind mod Rygaard. Første gang afsted mod Kjær. Kristoffer Larsen. Der var flot sker noget fra, den venstre side. Og så og Hellesø kunne så ligge foran Johnny Thomsen. Hvis de skulle begge kan. Godt blik fra Lund. Kristoffer Larsen udmærket lader ham her glider af på et par ting. Han tager også lige et frisk forsøg efterfølgende. Jojo, det er udmærket lader ham. Tør lige vender rundt på Kanstrup. Kristoffer Larsen med højre ben. Her. Lige nu kan det godt være, han håber på, der bliver fløjtet af. Der var Lønbjerg ved i senesæt et angreb. Han har været stærk her, Larsen, synes jeg. Hans kreativitet er der med god. Hallo. Ja, hils på op i landsholdstruppen, skal vi lige følge Kristoffer Larsen her. Kom ind til højre benet. Kom. Til Larsen. Med høyre beinet. Og pynta på resultatet. Sari står og sover. Larsen overtar. Muligens satte Brakska på en siste mulighet. Har du masse rom for Skånes. Det ser. Ja, det fint gjort. Og så kommer skuddet til Silje. Finde ud af det glid, han har. Okay. Altså, sovnerne skal jo forberede sig
Blandt andet til pokalfinalen, hvor han ikke er med, også til næste sæson. Kanskje ind i pokalfinalen.